Sådan aflæser du din fjernvarmemåler. Når du kommer hen til din fjernvarmemåler, så vil den stå sådan her, hvis du altså ikke har betjent den inden for de sidste 5 minutter. Oppe i højre hjørne står der E1 for energimåling, og nede i højre hjørne står der megawatt-timer. Det er den enhed, vi læser af i Rødovre Fjernvarmeforsyning. Displayet her viser 0, men på dit display vil der stå et eller andet tal. Oppe i venstre hjørne, der blinker der et info, og info betyder simpelthen bare, at den her måler ikke har vand igennem sig, og det har den ikke, fordi den står heroppe på værkstedet. Hvis din måler dernede blinker info, så skal du ringe til os med det samme. Megawatt-timeren her er det første tal, du skal læse af på dit aflæsningsskema. Når du trykker en gang på den grønne pil heroppe, så kommer du over til kubikmeter. Det er altså den mængde vand, der er løbet gennem din installation. Dem skal du også aflæse. Næste gang du trykker, så kommer du ind på driftstimer, det vil sige de antal timer, måleren har været i drift, og det har den i det her tilfælde været i 3.340 timer. Det næste tal, du så kommer frem til, det er temperaturen frem i systemet. Det vil sige, det er den varme, der løber ind i dit anlæg, og her er den så lige knap 33 grader. Det tal skal du ikke aflæse. Men du skal aflæse det tal, der kommer frem, når du har trykket på bogen her, indtil der oppe i højre hjørne står E8. Her der står der så 0. Men der vil også stå et tal i din måler. Så trykker du videre på den grønne, og så får du T1, så kommer du tilbage til menuen, og så trykker du en gang til, så får du T2. Det vil sige, at det er den temperatur, der løber ud af dit anlæg. Her skal du også trykke på bogen 3 gange, så kommer du til den, der hedder E9, og det tal skal du også skrive af. Og så er du sådan set færdig. Så kan du lade måleren være, og efter cirka 1-3 minutter, så vender den tilbage til udgangspunktet, som er det her. Tusind tak.